Velkommen alle sammen. I må sige, hvis jeg taler for højt eller for lavt. Og vi har glædet os rigtig meget til den her dag, og der har været rigtig mange hjælpere til. Vi har været en stor gruppe af mennesker, der hjælper hinanden med at få det her på plads. Over 20, der hjælper med at få ryddet salen og få det sat op osv. Så det er rigtig dejligt. Og vi arbejder på at få en rigtig hyggelig eftermiddag. Meget afvekslende. Med musik, med film, med taler og med også lidt dialog og så videre. Og midt på dagen, så er der noget lavkage, så videre og så videre. Så vi snakker med jer sidemænd og går rundt og blander lidt en gang imellem med nogle andre måske. Hen ad dagen, ikke? Men der er en kort pause om godt en times tid. Og så er der en times pause, hvor der er lavkage og så videre. Lavkage, te og kaffe, ikke? Og så, de fleste af os, dem der ikke kender os, så kører vi efter gaveprincippet. Derfor har vi alt gratis herude. Og I kan smide gavekassen dernede. Der ligger også nogle brochurer om det. Og det der, man kan sige, hvis man, hvad støtter gaverne? Vi kører alt, hvad vi laver i livets skole i Martinus Åndsvidenskab, er ren og skær på frivillige arbejde og på gaveprincippet. Fordi vi mener, det er egentlig det, Martinus vil. Det kan vi se i hans bog Gavekultur. Og derfor går de penge, I smider i kassen, det går også til det her, at støtte det her blad, vi udgiver. Ud Olsen har kørt i rigtig mange år, og før hende, Gunnar Frederiksen, så Ud Olsen og Ud Olsen har givet fakten videre til mig. Og det kommer to gange om året, lige før sommerferien og lige før jul. Og det er nu blevet farveblad og så videre, men det støtter det også. Og der er sådan en redaktionsgruppe på af mange forskellige mennesker, der sidder her i salen, som støtter og skriver i det, ikke? Det støtter også sommerkurser, vi kører i Odense, hvor der plejer at komme cirka godt 100 mennesker en uge hver år til om sommeren. Og så skal jeg bare kort orientere om, så vil jeg lige sige lidt om oplysnings- og informationsarbejdet. Der er en hel del, der ikke er her i den her weekend, fordi der kører udstillinger både i Svaneke og der kører det i Billund i den her. Market Kjeldsen er der ikke med sin studiegruppe, og Jakob Mikkelsen er der heller ikke. De har sammen en stor udstilling for første gang i Billund i den her weekend. Så alle de udstillingssystemer, I ser rundt omkring i salen, bag mig og bag jer derovre, de udstillingssystemer lavede vi jo i gamle dage, det vil sige 6-7 år siden, kun fra Brøndby. Og vi startede faktisk i Brøndbyhallen helt præcist i 2003. Og siden er der lavet 250 udstillinger. De 200 herfra, og de 50 fra Thor og Rolf oppe i Sverige. Så vi har et kæmpe godt samarbejde med dem oppe i Sverige, og de laver deres svenske udstillinger, vi laver vores danske, og vi laver også, hjælper os med Frankfurt og Bookmesse, og vi hjælper med Mind, Body, Spirit i London, hvor flere af jer, der sidder hernede, har hjulpet. Pia Chris og Ejner og Hellebæt og alle mulige andre. Torsten Dreyer har hjulpet. Torsten Dreyer kommer lidt senere i dag og viser en film, han er her nu, men han kommer. Så udstillingsarbejde, det vi har jo lige monteret for ikke ret lang tid siden, to udstillinger i Svaneke, en i Medborgerhuset og en på biblioteket derovre. Det er Jan Schultz, der kører dem. Og der er fulde huse, og han kommer i avisen derovre med billeder, og der er meget interesse for hvad er det nu for noget, det her med det tredje testamente. Og Martinus, han siger, jeg vil lige læse en lille haps op. Jeg havde den fornøjelse at være i Rumænien forleden dag, så tænkte jeg, at jeg må lige bruge tiden lidt i lufthavnen. Og så vil jeg lige sige, hvad Martinus, vi fejrer jo den her dag, som Martinus indvielses. Og det er jo lidt vigtigt, at Martinus er jo en forfatter, dem er der millioner af, eller 100.000 af, men han er en meget speciel forfatter. En helt enestående forfatter. Og han skriver her, jeg læser lige kort op. Det er den lille bog, der hedder Omkring mine kosmiske analyser. Og der er i kapitel 23, Kilden, hvorfra jeg har min viden. Det er nemlig det, der er helt specielt med Martinus, og sikkert nogle af de andre, der kommer ind på det senere, vil måske komme ind på noget af det samme. Han skriver i kapitel 23, Kilden, hvorfra jeg har min viden, at jeg ikke har den fra nogen andre personer, fra den eksisterende litteratur, eller fra nogen form for akademisk uddannelse, således som det ellers er almindeligt med lærere, men derimod selv har oplevet, selv er ophav til al min viden, i det jeg har en oplevelsesevne, der endnu ikke er almengældende.
forpligter mig dog ikke til at hemmeligholde denne og derved skjule min videns sande udspring. Og navnlig ikke, da nævnte udspring er en opfyldelse af en forjættelse, som enhver sand kristen selv må tro på, i det den er udtalt af den pågældende religions højeste autoritet, og går ud på, at alle skal komme til klarhed over livets mysterium. Denne forjættelse lyder blandt andet således. Men talsmanden, den hellige ånd, som faderen vil sende i mit navn, han skal lære eder alle ting og minde eder om alt det, jeg har sagt eder. Og når han kommer, skal han overbevise verden om synd og om retfærdighed og om dom. Men når han, sandhedens ånd, kommer, skal han vejlede eder til hele sandheden. Så det er det, han siger kort om sig selv. Han skriver jo ikke ret meget om sig selv, Martinus, men det er en af de eneste bøger, han egentlig, og så den omkring mine kosmiske analyser, der skriver han lige lidt om sig selv. Og det dagens tema er her, udover at vi fejrer Martinus kosmiske indvielse i 1921, hvor han får kosmisk bevidsthed. Han får en Kristusvision, der sætter ham i stand til at skrive livets bog, som står derovre, og alle de her mange bøger, der står her, ligger hernede af hans store værk med 50 bøger og 100 kosmiske symboler. Det er jo helt specielt, og det vi gør her, det er, at vi informerer og oplyser om det, alle de steder, vi kan komme til at gøre det. Og som jeg sagde før, det der er det glæden at se, det er, at det er uddelegeret. De her systemer står nu i Nordjylland, Midtjylland, Sønderjylland, på Bornholm og på Sjælland. Og det, der er mange forskellige, der er helt Carl Jørgensen, som sidder deroppe blandt andet, og Bo, der sidder derovre, Bo Bonnesen, og flere andre. Det kan godt være, at jeg kommer til at nævne nogle navne, og så Yvonne, som lige har leveret en kasse her, en pose, en IKEA-pose hernede, hvor jeg var fuld med en udstilling fra nede sydpå et sted. Nykøbing Falster. Og det kan godt være, at jeg kommer til at glemme nogle af jer, så må jeg, det er ikke fordi jeg overser jer, men det, der er rigtig mange, der trækker på det her, og vi har lige, som sagt, vi har biblioteksudstillinger til at stå, Einar Hjort, som også sidder hernede, som renskrev på programmet her i morges klokken 5. Helvede og mig var færdig med det klokken 3 nat, men det alt er just in time. Så, og det er rigtig dejligt, at der er så mange, der gider gøre noget og skrive på de her bidrag med alle mulige ting. Og så tænker jeg, at I har været nok fra min side, og så tænker jeg, at vi skal byde Ingemar velkommen, der vil tale om kærlighed, adlydelse og flokbevidsthed.